Jeg har glædet mig til at stå her i dag og fortælle om Fanefjords Kirkes kalkmalerier. Den har jeg nemlig skrevet en bog om. Men man kan sige ikke en indre uden en ydre, så jeg vil lige starte med at fortælle lidt om kirken. Kirken blev bygget allerede i 1250 til 1300, og den er bygget som et toskibskirke. Det er en sjældenhed, og man kan undre sig over, hvorfor at den er bygget så stor. Og man nåede frem til, at det er fordi, der på det her tidspunkt var en kæmpe handel med såvel hansestederne som sildemarkederne i Skåne. Så derfor så har det været nødvendigt for at servicere hele denne her kæmpe handelsplads med så stor en kirke. Den er opkaldt efter Fanefjord, som ligger hernede, og man forestiller sig, at bådene har ankret op her, så der har været en livlig markedsplads. I omkring 1300 så blev kirken overvælvet med 8 hvælv, fordi det er en toskibskirke, så der er 4 hvælv i hver side. Og omkring 1500-tallet kom våbenhuset og tårnet til. De kalkmalerier, vi ser i dag, de fleste af dem, de er fra 1500-tallet og er malet af et værksted, der hedder Elmenundemesteren. Jeg synes, at vi skal gå ind og se, hvad det er, værkstedet har lavet. Herinde i kirken ser vi de nyrestaurerede kalkmalerier. De blev restaureret i 2008 og 2009. Da de oprindeligt blev malet, har der været kalkmalerier helt fra loft til gulv, hvor den nederste sektion, hvis man kan kalde det, har været malet ligesom gardiner. Det har lignet ophængte gardiner, fordi på den tid hængte man også gardiner op, for at kirken skulle være lidt varmere. Kalkmalerierne skulle bruges til 3 ting. Det ene, det var til at understøtte præsten i hans prædiken. Messen var på latin, men prædiken var på dansk. Men billederne viser historier fra Bibelen, både det gamle og det nye testamente. Så viser de andagtsbilleder, hvor man kunne for eksempel til Jomfru Maria bede en bøn og håbe på, at den gik i opfyldelse. Og så viser den moraliteter, kan man kalde det. Det vil sige, den viser historier om, hvordan man bør opføre sig, eller man kan sige, om det gode og det onde. I middelalderen, der var vi jo i den katolske middelalder her i Danmark. Den var indtil reformationen. Men i den katolske middelalder, der var det vigtigste sted, det var, hvor man skulle tilbringe evigheden. Hverdagen, den bestod af lidelser og sult og hårdt arbejde. Så derfor var det ens tanke at opnå lykken efter døden. Og her var forskellige muligheder. Det ene er for at komme i himlen, og ikke i helvede, som vi ser herhenne. Den ene mulighed, det var, at man gennem bøn og faste kunne opnå visse goder, så man nærmede sig himlen. Den anden, det var med gode gerninger, og man kunne også betale aflad. Men en af de bedste ting, det var at bede til Jomfru Maria, der på dommens dag ville give den bøn videre til Jesus. Og dommens dag er den, vi ser heroppe på væggen her, hvor vi ser Jesus sidde på den yderste dag, hvor han skal komme og dømme levende og døde. Og vi ser de små mennesker foran Jomfru Maria og Johannes Døberen. Det er folk, der beder til, at de kan få lov at komme i himlen. Og vi ser Jomfru Maria, der går i forbøn for sjælene, og også 2-3 andre, der går i forbøn for sjælene, for at de skal komme i himlen og ikke i helvede. Og nedenunder, der er det, vi ser, hvor frygteligt det går. De mennesker, som ikke lykkes at komme i himlen, de ender i helvede. De er indfanget med kæde, og vi ser de hellige, som Sankt Peter lukker ind i himmelborgen. Og der ser vi en engel bagved, der skubber på de sidste, så fanden netop ikke tager de sidste. Og inde i himmelborgen sidder allerede en engel og venter på de andre. Ovenover hele denne her illustration ser vi syndefaldet. Syndefaldet er det, der ødelagde hele menneskehedens skæbne, ved at Adam og Eva forbrød sig mod Guds ord, blev de fordrevet ud for paradis, og det blev vi alle.
Og det var kun ved Jesus fødsel og hans soneoffer, at vi har muligheden for at komme tilbage til paradiset igen. Selvom billederne for os nutidige ser levende og mundre ud, så var det ikke det, der var ment med kalkmalerierne. Det var en del af kirkens integrerede teologiske projekt, og det var derfor meningen, at de skulle afbildes klart og tydeligt. Så man havde et sprog, man sådan set afbildede kalkmalerierne i. Man kunne kalde det et symbolsprog, hvor Herre og Jesus de blev afbildet med en korsglorie, og Jomfru Maria og engle blev afbildet med almindelig glorie. Almindelige mennesker blev afbildet i trekvartprofil, og guddommelig Gud og Jesus kunne afbildes en face. Og de ondskabsfulde, de blev afbildet i profil. Og hvis man nu ville understrege yderligere, at de var ondskabsfulde, så havde de måske åben mund og endnu værre viste tænder, så kunne man være sikker på, at de var rigtig onde. Jomfruer blev afbildet med langt hår, og gifte kvinder blev afbildet med et hovedlin. Men ellers så havde, kan man sige, at Elmelundemesteren, de havde deres eget sprog, således at når man ser på ansigterne, så er de ligesom øjenbryn og næse er tegnet sådan i en streg, og alle mundene er skæve med en lille bue ned til den side, der vender ud mod beskueren. Og han kunne også, eller værkstedet kunne også lave træer på en bestemt måde. De lavede det som sådan nogle små træer, der var pølset op, som sådan nogle små rullepølser. Og alle personerne står sådan set på et slags, det kalder man jordsmund. Det er et lille jordområde, så man kan se, at de står på jorden og ikke er i himlen. Ellers så bruger Elmelundemesteren, har et sådan symboldyr i fligene her. Der ses en ugle, som kan være symbolet på det mørke og det onde. Og herover ses en enhjørring, som er symbolet på Jomfru Marias uskyld. Jeg var tidligere inde på, at på dommedag, der skulle de gode skilles fra de dårlige, og de onde skulle som sagt ende i helvede, og de gode skulle i paradis. Og det her billede, det hedder Kvindeslaget under gudstjenesten. Og det kan man sige, det vil prøve at fortælle folk, hvis man opfører sig dårligt, så ender man i helvede. For baggrunden for billedet er hos Matthæus. Men jeg siger jer, på dommens dag skal mennesker aflægge regnskab for et hvert tomt ord, de har talt. På dine ord skal du frikendes, og på dine ord skal du fordømmes. Og det er det, vi ser her. Der sidder to kvinder, de sidder oven i købet midt under gudstjenesten og snakker. Ved siden af ses djævlen, der på et stort stykke pergamentpapir skriver ned, hvad der bliver talt om, så der kan holdes regnskab på dommens dag. For mig ser det ud som om, at de nok ender i helvede, fordi ellers var det måske ikke helt djævlen, der holdt øje med deres regnskaber. Det sjove ved djævlen er, at den har så store ører, at den ikke kan gå glip af det eneste ord. Og den har muligvis også et ansigt på knæet, og samtidig har den store kløer, som den kan sætte i folk. Der er i hvert fald grund til at være bange for den djævel. Og under bebudelsen ses den fine ridder, der slår den væmmelige drage ihjel, som symbol på, at det gode nu kan vinde over det onde ved bebudelsen af Jomfru Maria. Og nedenunder det igen ses Jomfru Maria, der går i forbøn for menneskene, som ses bag hende, i forbøn til sin søn Jesus, som har ofret sit liv. Og Jesus går igen i forbøn for vor Herre, der er afbildet som en mægtig kejser. De meget flotte påfugleøjeblomster er også peger hen imod Elmelundeværkstedet, samtidig med de der
kan man sige, bregner, som det bliver kaldt krabber, der vokser op langs buerne her, også bliver altså, så kan man sige, tegn på, at det er Elmelundemesteren, der har været på spil her. På den yderste dag, der kunne man håbe på, ved med sin bøn til Jomfru Maria, at hun på vægten ville sætte sin finger, således at man kunne veje de onde gerninger op med de gode gerninger, og på den måde komme i himlen. Og det er det, vi ser her. Jomfru Maria, der hjælper det lille menneske ved, måske uretfærdigt, at sætte en finger på vægten, således at djævlen ikke vinder. Og her er et andet budskab til menigheden, til den enkelte menneske, at man skal dele med de fattige. Her ser vi den rige mand, der sidder ved det veldækkede bord, og han drikker vin, og han har brød, og nedenunder bordet ligger den fattige mand, der tigger om bare de mindste smuler. Alt imens han har så store sår, at hunden slikker sårene, men den rige mand, han opdager ikke noget. Så han har nok fortabelsen i vente. Som nævnt var, ud over at fortælle Bibelens historier, hvor der var Elmelundeværkstedet og hermed kirken, ville også fortælle om det gode liv kontra det dårlige liv. Og på vej ud af kirken viser de i kappen der 2 scener. Det ene, det er Job, der myrder Abner, og man ser her til venstre, hvordan han stikker en kniv i ham, alt imens han på venlig måde lægger en arm på hans bryst. Dette skulle være et advarsel mod svigt. Den tilsvarende advarsel mod svigt ser vi der med Judas, hvor fordi Judas havde forrådt Jesus, er det djævlen, der tager fat i hans sjæl, det lille menneske, som djævlen tager fat i hans sjæl, til skræk og advarsel, og vi kan jo selv regne ud, at sjælen bliver nu ført til helvede. Så det budskab, som Elmelundemesteren satte over udgangen, når man skulle hjem fra kirke, var, at man skulle advares mod svig og svigt, og man må vel sige, at det budskab holder os den dag i dag.